Hej, jeg er The Hawk, og det her, det er Jetjager. Vi laver crime writing. Crime writing er en godt ting, du ikke må. Det er blevet kæmpestort i Danmark. Derfor har vi taget det skridt videre og laver nu Kendis Crime. Crime fucking writers! Famous People Special! The ones from TV. Oh my god, it's a classic double crime! No hands on bike. In the park. In front of semi-famous. The one with big ears. Oh my god, it's the crime writers on the sidewalk. What are they doing to that fence? Sidewalk Mania. Mange interesseorganisationer, som Red Barnet og Børneråd, siger, at man ikke må mobbe. Arbejdstilsynet siger, man heller ikke må. Et godt eksempel er at kalde sin kollega Tommy for noget, han slet ikke hedder. Tommy Røvlort. Tommy ass shit. En crime writer er ekspert i at mobbe. Hej Brille. Glass Monkey. Spist meget hakket fars i dag, Lars. Bor du på Mars måske? Nej, jeg bor lige den vej der. Har du spist ikke mad i det? Det rimer ikke på Lars. Med Kars. Nej, det gør I sgu ikke. Pithing Crime. Det skal... Ej, det gider jeg... Det giver fandme ikke være bekendt. Owned by the crime writers. Stupid famous guy. Nu er det jo flat.